Hej igen. Nu er jeg på vej til stranden med min bror. Men der får jeg måske filmet, hvis jeg kan, med mit... Jeg har fået købt et GoPro-kamera, så vi nok får lov til at se lidt mere af til tider. Men så vil jeg bare filme det senere. Vi ses. Så mig og min mor lige var over og kigge efter en sådan en supermarked, som vi har været i mange gange. Som vi lige har fundet ud af, at nu er lukket. Og nu er jeg ved at køre ned i takter. Ej, men nu skal vi ind et andet sted og kigge på tøfler. Så ja. Yeah. Det er lige herinde. Så der går jeg lige ind. Og det kan være... Jeg tror, jeg fylder mig faktisk. Det er et supermarked. Må der stå noget af det foran dig? Kom. Det er stresset. Prøv at få sådan en fuld dykmaske. 80 masker. Da. Snavlen. Og nu skal jeg bare se, det er ikke engang det bedste. Nu skal jeg finde en af de her ting, der er gode. Okay, yeah. Reception. I have my money in that. Okay, good. Ja, det sker noget sjovt. Min mor har mistet sine taske, fordi hun ikke måtte have den på herinde. Så det er fint. Så jeg var rundt med min taske. Men jeg filmer mig igen på stranden. Så er jeg kommet på stranden, og vejret er bare skide godt, men jeg skulle tro, at jeg var myggenes livret. Fordi jeg har myggestik over alt på mit ben, arme og tænde. Og alt har jeg. Så lige nu er vi kommet til stranden, hvor der flyver lige over. Jeg ved ikke, kunne I se den? I don't know, men der er sådan en lille lejlast. Meget hyggeligt lige at kunne lege på, men nu er jeg kommet på stranden. Og ja, til dem. Så jeg prøver simpelthen ikke at få filmet noget. Hey, så mig og min mor på vej hjem fra stranden. Men min mor skal lige skylde skoene på sæsonen. Nu ses jeg sådan hej. Skal jeg til noget? Jeg skal skylde de her sko. Okay, så tager jeg tasken. Der er en vand herinde derovre. Hvor? Der. Inden. Der må. Hvor? Derinde. Jamen, jeg gider ikke gå ind igen, når der også er en derinde. Mhm. Fejl. Nå, er der også en. Skal bare lige hjælpe mig. Men ja. Så det er... Det er okay, jeg er ikke super god, men det er sådan en forsoning lige øje. Så begynder jeg at finde en ja, jeg fik ikke filmet i går, fordi det jeg lavede i går, var det samme som jeg lavede, da jeg kom. Så faktisk, det her er dag 3. 5 dage tilbage. Så vi skal fortælle. Og så har mig og min mor været på stranden og fået noget frokost. Det fik jeg desværre ikke filmet. Men der var lige trin ned. Så blev man lige der. Men så er mig og min mor på vej tilbage til vores hotel. Og ja, og bare hygge til i aften. Der er nemlig noget, der er sådan en græsk aften, hvor man kommer til at danse rundt om poolen. Og hvor man lige skal feste. Hvor der er musik og... Hvad sagde du? Og lidt af hver. Ja, som min mor sagde, lidt af hver. Og det er meget fedt.
Og der er rigtig god kød. Rigtig godt. Hej igen, så er der kommet grillaften. Og det er aften på hotellet. Og så skal jeg ned og få noget lækker mad. Men før det skal vi lige igennem her. Man kunne også gå ned i mig, men der sidder folk. Og hvis det ikke vil have, at jeg skulle filme om, der er nogen skam. Men skal vi bare ned og se skridten og ting mig. Og se på noget kød, der er utroligt lækkert. Hallo, Tassas. Det er bare ud til at bestyre ham, der laver maden og det hele. Jeg kan lige få lov til at se. Det ser utrolig lækkert. Jeg skal lige... Men nu vil jeg bare cutte og filme lidt senere. Lækkert mad, mand. Og hvad? Altså, når man sender live, ja, i kringen. Ja. Hej igen, det er dag 4, og mig og min mor, vi skal i den gamle by. Er det ikke rigtigt, mig? Jo, det er rigtigt. Hvad er det, man kan opleve derinde? Man kan opleve mange ting. Mandragehavnen. Mandragehavnen. Det er svært at udtale. Ja, men så vil jeg bare filme lidt senere. Så er vi på vej over til takste sted, hvor man lige skal... hvor man ikke kan få en taxa. Men der ser vi, at der er mange mennesker derovre. Så vi kommer nok til at vente lidt. Men det er værd. Og i morgen skal jeg i waterpark, og jeg prøver simpelthen at få min kamera til at filme det. Og hvis jeg må det. Men det får vi at se, så vi ses bare i byen. Hej igen, nu er på hotellet. Men vi kom aldrig i den græske by, fordi der var lukket helt. Ingen taxaer. Så lige nu er vi på hotellet, og måske skal der et eller andet sted hen. Men lige pt. Er jeg på hotellet og skal svømme. Men swimmingpool. Vi ses. Hej igen, det her